hedder Brian Madsen. Jeg er 35. Musik er mit et og alt. Jeg vil godt sælge 100 millioner i USA. Eller 10 millioner i Europa. Og være nummer 1 på hitlister. Hej. Hej. Jeg hedder Brian. Er du god til at synge? Nå, lidt. Hvad laver du egentlig til hverdag? Men jeg laver ikke så meget andet end at spille musik, og så hjælper jeg nogle bands med at lave promotion og sådan noget. Og hvad drømmer du om? Jeg drømmer nok om at ligge på hitlisten som nummer 1 og være en stor stjerne. Det laver sgu ikke om på noget, men det kan jeg godt forstå, du gør. Jeg synes faktisk, det laver om på en hel del. Synes du det? Jeg synes, det laver om på en skid. Nå. I er bare klar til at høre mig. I er klar til at høre vinderen? I er klar til at høre mig. Vi er klar nu til, at der kommer en og siger sådan der. I er bare klar til at høre. Søg for os, Brian. Ja. Ud med det. Der er noget, der tænder ind i mig, når jeg ser dig. Kom herhen og præsenter dig. Du er så fræk, jeg nærmest beder dig lige nu. Det er godt, det er skide godt. Blev ramt i natten, i mit hjerte under månens smukke lys. Blev ramt i natten, i mit hjerte blev ramt med dit kys. Okay? Hold da op, mand. God stil, du. Det kommer altså ud over kanten på sin helt egen måde, det der. Du er ikke nogen store sanger, men du har en cool stil. Det der totalt cool stil. Hvad siger I andre? Du kan klappe uden lyd. Det så altså også helt vildt ud samtidig. Altså, der kom bare helt stille. Men du er jo på mange måder lige ud af en stærk dansk sangskrivertradition. Altså, der er jo ikke langt til fra Michael K. for eksempel til det der. Altså, der er jo, eller C.V. Jørgensen for den for selv skyld. Du har bare skruet lidt op for nogle parametre, kan man sige. Ja. Så hvis du kan lave nogle geniale tekster, så har du en fremtid. Jeg siger altså nej i forhold til, hvad det er for et program. Det må du kunne forstå. Så hvad siger I? Det er jeg enig med Thomas i. Ja. Det er også et nej fra mig. Okay. Ja. Det bliver også nej for mig. Jo, godt. Tusind tak, fordi jeg måtte være med. Tak for det. Og jeg er glad for at møde jer, især Remit. Jeg er en stor fan af Britney Spears. Okay. Jeg synes, det er stort, at du arbejder så godt med hende. Det er jeg glad for. Der har nu ikke, men døren er derovre. Ja. Tusind tak. Tak. Hej. Hvad så, Tue? Hvad så? Gik det godt? Ja, det gik godt nok, men jeg gik sgu ikke videre. Ja, det var da ærgerligt. De kunne ikke bruge mig til en sangkonkurrence vinder. Han var, altså det var jo en af mine homies, kan man sige. Jeg synes kraftigt, at han var en god performer. Altså, Ja. Det er sgu da originalitet, det der altså. Og det er han bare nogle ordentlige tekster. Jamen han var sgu fed, og han havde komplimenter med til mig. Det er jo det vigtigste af alt.